Hvad er det, du siger? Din mor bliver tosset. Milo. Men se, nu kan han se derovre i loftet, der kan han se vandet ude fra fiskbassinet spejle sig. Ja, men jeg kan også godt lide fisk, siger han. Hey, Olle, jeg havde ikke det rigtige ansigt på. Du er så dum, mand. Du er så fræk.